og velkommen tilbage til min kanal. I dag er det blevet tid til Mars favoritter, og jeg kan simpelthen ikke forstå, hvor hurtigt Mars måned er gået. Det er helt sindssygt. Og i dag har jeg tænkt mig at dele mine favoritter fra Mars som noget nyt. Tænker jeg, at jeg både vil lave beauty og lifestyle favoritter. Hvis du vil have, at jeg fortsætter med at gøre det, så skriv en kommentar nede i kommentarfeltet og fortæl mig, hvad du synes. Jeg har ikke særlig mange skønhedsfavoritter den her måned. Faktisk har jeg kun 4 produkter at dele mere. Og det første, jeg lige hurtigt vil snakke om, er 2 neglelakker, og de er fra Nilens Jord. Det her, det er fra deres forårskollektion. Jeg har Platin og Dusty Rose her. Men det er mere selve formen. Jeg har kæmpe problemer med at få neglelak til at holde på mine negle. Og jeg brugte dem her forleden, og de holdt 4 dage uden at krakelere, hvilket er en big thing for mig. Normalt så går der en halv time, så er min neglelak krakeleret. Så det skal de altså have et kæmpe stort fedt shoutout for, rent faktisk at holde på mine negle. Well done, Nilens Jord. En foundation, jeg har brugt rigtig, rigtig meget i mars måned, er fra L'Oreal. Det er også den, jeg har på i dag. Det her, det er deres Infallible 24 Hour Matte Foundation. For det første er den her dejlig lys. Jeg har den i farven 11 Vanilla, og så har den en neutral undertone, hvilket passer godt til mig. Den har en fuld dækning, men den hverken føles eller ser tung ud på huden, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Det er det, jeg leder efter i en foundation. Det er en foundation, som man ikke kan se på huden. Og hvis du arbejder den her rigtig godt ind, for eksempel med en tæt børste eller med en beauty blender, så får du et perfekt resultat. Den holder til med rigtig lang tid på huden. Jeg havde den på i byen for et par dage siden, hvor jeg så svedte, fordi jeg var ude på dansegulvet osv. Og den sad stadig perfekt, da jeg kom hjem. Så kæmpe thumbs up til den her foundation, og så er den jo oven i købet noget mere prisvenlig, end hvis du skulle ud og investere i en fra Too Faced eller lignende. Så jeg synes, det her er et rigtig, rigtig godt produkt, og jeg vil klart anbefale den til alle, som godt kan lide en fuld dækning og en forholdsvis matte finish. Et kropsprodukt, jeg faktisk har været rigtig, rigtig vild med den her måned, er en nyhed fra The Body Shop. Det her, det er fra deres British Rose-serie, og det her, det er deres Instant Glow Body Essence. Det her er en meget, meget tyndt flydende body lotion, som trænger ind sindssygt hurtigt, og derfor så skal man helst sådan fordele den i sektioner. Så jeg tager et pump og smører det ind. Man kan ikke sådan lade den sidde, fordi så trænger det altså ind. Hvilket er super godt, hvis man har travlt. Og så har den sådan lidt, jeg ved ikke om I kan fornemme det, men den har lidt sådan et perlemorskær i, som bare efterlader en rigtig sund og lækker glød på huden. Og så dufter den af rose, men på en god måde. Den har noget bergamotte i. Og sådan lidt forskellige andre duftnoter, så det er ikke sådan en tung mormorrose, det er en frisk, moderne rose. Og jeg glæder mig rigtig meget til at teste resten af serien fra The Body Shop, den her British Rose. Det var en, jeg fik det her produkt til et event, og det er altså som sagt en helt ny lancering. Og jeg er ret vild med det her produkt, så hvis du godt kan lide body lotion, som virkelig trænger hurtigt ind i huden, fordi du ikke gider sådan stå og fedte og vente for lang tid på, at du skal tage tøj på, eller hvis du skal have selvbruner på, eller et eller andet, så kunne det her være et rigtig, rigtig fint produkt for dig. Sidste skønhedsprodukt, jeg vil snakke om, er en skin tonic, og den er fra Elizabeth Arden. Det her, det er deres Anti-Aging Antioxidant Infusion Essence. Længste navn ever. Faktisk så, eller der står på, at det er et anti-age produkt, men det, der er mest anti-age omkring den, det er, at den er proppet med antioxidanter. Det her er et sindssygt dyrt hudplejeprodukt. Jeg kan ikke engang huske prisen på det, men det er uhyggeligt dyrt. Jeg har bare været så glad for det. Jeg har brugt det hele marts måned, morgen, aften, hver dag, og jeg har ikke brugt mere end det her. Jeg hælder en lille smule ud i hænderne, og så dupper det ind i ansigtet, og det binder fugten så effektivt på min hud, og samtidig så giver det mig den antioxidante beskyttelse, jeg altid leder efter i hudpleje. Så jeg synes ikke kun, det her det er noget, du kan bruge, hvis du har moden hud. En pige som mig, som er i starten af 20'erne, kan også bruge den. Jeg vil sige, at alle kan bruge det her, hvis man har lyst til at investere i dyr hudpleje. Men jeg synes faktisk, at det er prisen værd. Det er sindssygt effektivt og meget, meget lækkert. Det trænger hurtigt ind, og det får din efterfølgende hudpleje til at trænge bedre ind. Og jeg har været meget, meget glad for at bruge det her. Binder som sagt fugten rigtig effektivt, giver min hud glød og har ikke slået mig ud på nogen måde, hvilket jeg har været så glad for. Den her måned har min hud haft det bedre end nogensinde før, og det er jeg så lykkelig over, og jeg tilskriver helt sikkert det her produkt en del af æren. Lad os rykke videre til lifestyle favoritter. Det første, jeg vil nævne, er min nye iPhone. Jeg har købt iPhone 6S Plus, og det er den her base. Den er kæmpestor. Jeg havde haft min gamle telefon i 4 år, og den var altså helt færdig. Den havde elendigt kamera, den kunne ikke gå på Snapchat længere, så jeg trængte altså til noget nyt. Og den her kan også fungere som et vlogging-kamera, når jeg er rundt, så det er perfekt. I kan se min gamle telefon her, det var en iPhone 4, hvor jeg ser en størrelsesforskel, det er helt vildt. Jeg skal lige vende mig til, at den er så stor her i hånden, men jeg er virkelig glad for den. Den er super hurtig og rigtig dejlig at have sine apps tilbage igen. Så nu er jeg stærkt tilbage med nogle fede billeder på Instagram. Du skal huske at følge mig derinde. Mit navn er Nordic Beauty Secrets derinde, og hvis du har lyst til at følge mig på Snapchat, så er det cecilia.demont. Begge ting kommer selvfølgelig til at stå på skærmen, men det har helt klart været min første favorit her fra marts.
Næste favorit er en musikfavorit, og det er kunstneren Kira. Det er hende, der har lavet den sang, I de fleste sikkert kender, der hedder Gold. Og jeg er rigtig glad for at se noget indie, som ligger på toplisterne, fordi indie det er nok min yndlingsgenre sammen med rock. Men det er faktisk ikke sangen Gold, jeg vil fremhæve. Jeg har lyttet lidt til hendes album, og jeg vil især sige, at de to sange, der hedder Feels og Intention, er sindssygt gode. Jeg er helt vild med hendes stemme, og hun har sådan lidt, der er sådan lidt hip-hop, R&B over det, samtidig med at det er indie. Jeg elsker den kombination. Jeg synes det er meget, meget behageligt at lytte til, og det er sådan, det er lidt upbeat, men alligevel ikke. Og altså man kan høre det sådan, hvis man gerne vil vågne om morgenen. Man kan høre det, mens man sidder og gør sig klar. Jeg synes bare det har sådan en fed stemning, og jeg synes helt klart, at I skal tjekke det ud. Sangene står selvfølgelig i beskrivelsesboksen, og hvis de ligger på YouTube, så linker jeg selvfølgelig til dem, så I lige kan give den en lytter, fordi jeg synes det er super fed musik. Jeg har i marts måned været fuldstændig obsessed med et reality show, og normalt så er jeg slet ikke fan af reality tv. Jeg hader Paradise Hotel og Diva i junglen og alt det der. Jeg bryder mig ikke om at se det. Men jeg er faldet fuldstændig for et show, der hedder The Real Housewives of Beverly Hills. Og det er så latterligt, og jeg har ligget og set de tre ældste sæsoner, og den første gik altså i luften tilbage i 2010, men der var et eller andet over den serie, som har fanget mig fuldstændig. Man følger nogle stenrige kvinder fra Hollywood, og alle deres intriger og deres dagligdag og de forretninger, de har gang i osv. Noget af det irriterer mig lidt, fordi altså mange af dem så handler hele deres verden om deres børn, og det kan godt irritere mig en lille smule, at sådan, der ikke er så meget andet at komme efter. Men de udvikler altså nogle venskaber med de andre kvinder i løbet af de her afsnit, og det er sindssygt sjovt. Så hvis du ikke har set det, så vil jeg helt klart anbefale det. Det er et mega skægt show, og eller faktisk så er det ikke engang så sjovt. Det er faktisk ret ensformigt, men alligevel så er jeg helt hooked, og jeg ligger og ser det hver eneste friminut jeg har, og det er faktisk lidt en tidsrøver, så jeg glæder mig til, at jeg er færdig. Det problem med serier, det er, at det tager så meget tid. Men The Real Housewives of Beverly Hills, gotcha. De sidste favoritter, jeg vil snakke om, er fashion, og jeg har tre ting at dele med jer. Og det første, det er den her ring, som jeg faktisk også viste på min Snapchat forleden. Jeg laver et close-up af den, så I bedre kan se den, men den er fra Dyrbær Kern, og den hedder Danas. Jeg købte den i Magasin forleden, og jeg er så sindssygt glad for den. Jeg har lang tid haft lyst til at købe en ny ring. Jeg skal også finde noget, der kan erstatte min bladring her, fordi nogle af de der sten er faldet ud. Men det blev altså lige til en ringefingerring i stedet, fordi jeg elsker den her sådan lidt vintage feel, den har over sig. Jeg elsker sådan noget lidt mormoragtigt smykke. Jeg synes, det er så cool. Og jeg er totalt sølvpige, så det blev altså sølv, men den var også i et par andre farver. Det er en ring, som blev lanceret sidste år, så den er ikke i butikkerne så meget længere. Jeg skal se, om jeg kan finde et link til den og linke den i beskrivelsesboksen, hvis I vil se nærmere på den. Men jeg fik den lagt til side nede i Magasin som en fødselsdagsgave. Fordi jeg følte i maj, og jeg har allerede begyndt at gå og holde lidt øje med, hvad jeg kunne tænke mig, og sagde til min søster, at jeg havde fået lagt den til side, og de var bare sådan, hold kæft, hvor er det blevet Waldorf-agtigt, Cecilia, at få lagt smykker til side til sin egen fødselsdag. Så det kunne jeg godt se, så jeg endte altså med selv at købe den frem for at ønske mig den i fødselsdagsgave, men jeg er så sindssygt glad for den, og den passer mig helt perfekt. En anden ting, jeg har været rimelig hooked på, og som jeg også købte i marts, er den her. Eller det kan godt være, at jeg købte den i februar, men det er også underordnet. Men det er den her cowboyjakke, og jeg købte den bare i H&M til ingen penge. Jeg tror, jeg gav 350 kroner for den eller sådan noget. Og jeg har i lang tid haft lyst til at købe en cowboyjakke, fordi jeg synes, det er super fedt at bruge over kjoler, over buksedragter, og jeg synes, det går til mange forskellige farver. Så jeg købte den her fra H&M, og jeg elsker den, fordi den har et rigtig godt fit. Den er sådan kort, så den skærer lige ved hoften, og længden i ærmerne passer mig fint, men jeg synes altså, den lugter lidt underligt. Jeg ved ikke, om det er sådan en kemikalie, som de behandler denne med. Man kender ikke det nogle gange, når man køber nogle nye cowboy ting, så lugter de sådan lidt underligt, sådan næsten lidt aprut. Det ved jeg ikke. Det har jeg oplevet med et par cowboybukser før, og en cowboykjole, jeg har haft og sådan noget. Det skal vaskes et par gange, før lugten går væk, og det irriterer mig helt vildt, så jeg tror altså, jeg giver den her en gang i vaskemaskinen nu, fordi sådan, jeg gider ikke sidde i toget, og folk tror, at sådan, jeg ikke har været bad. Men udover lugten, så synes jeg, at det er en super nice jakke i en perfekt farve, og så kan jeg godt lide, at knapperne her er sådan kobberfarvet frem for sølv eller guld. Jeg synes lige, det giver sådan et lidt federe udtryk. En anden fashion favorit, som også er fra H&M, er de her sneakers, og dem tippede jeg omkring på min blog, som er ceciliademont.dk. Og jeg synes bare, at de er super, super cool. De findes også i en anden farve. Jeg tror, de findes i grå. Jeg har købt dem i rosa. Og som I kan se her, altså nu er de brugt, så de er sådan en lille smule lusset allerede. Men de har sådan en rimelig høj sål af gummi, og så er de af skind. Og de er ægte skind, og de kostede kun
400 kroner, og det synes jeg altså er mega rimeligt for et par sneakers af ægte skind. Jeg synes faktisk, det er super billigt. De er meget, meget behagelige at have på. Jeg kan gå i dem hele dagen. De har ikke givet mig gnavesår på noget tidspunkt. Og jeg har faktisk ikke været den store sneakerspige før i tiden. Men jeg synes bare, at de her var sådan rigtig forårsfine og nice. Jeg har været rigtig forårshumør den her måned. Og jeg glæder mig rigtig meget til også at bruge dem til nogle fine sommerkjoler. Og har primært brugt dem selvfølgelig til jeans, men også hvis jeg har haft nederdel på, og så med strømpebukser under osv., så fungerer de stadig sindssygt godt. Og jeg har været meget, meget glad for dem. Så lige et quick tip, hvis du er på udkig efter et par fine forårsneaks. Det var alle mine favoritter for marts. Jeg håber, I kunne lide den her video. I må meget gerne give det et like. Og så fortæl mig, om I synes, det fungerer, at jeg inkluderer lifestyle favoritter også. Tusind tak, fordi I har set noget i dag, og vi ses snart igen.